Jo, hvad så YouTube, og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal åbne Halloween pakker. Eller hvad kalder man det her? Hvad kalder man overhovedet de her pakker? Scream Team. Yes, Ultimate Scream Team. Eller andet. Så vi har 3.800 FIFA points i dag at åbne alle de her pakker for. Og så må vi bare håbe, at vi får noget sindssygt. Hvis vi ikke gør, ikke? Så fuck. Det er første FIFA 17 pakke åbning jeg har lavet, og jeg har lavet på kanalen også. Så jeg tænker bare, skal vi ikke bare komme i gang med den første pakke her? Kom så. Lad os håbe, vi kan få noget sindssygt. Please. Ej. Hvad er det der? Ej, jeg troede lige, det var sådan en Sanchez eller sådan noget, så det er bare Odalerna. Wow, det er sgu da kun en spiller, man får der. Hvis vi ikke får en screen-spiller, ikke? Okay, lad os se, hvad vi får her. Okay, vi laver lige et spin. Ting længe. Ej, det behøver jeg ikke engang. Det behøver jeg faktisk ikke engang. Hvad får vi? På der Slimani. Jeg tror, det var Brahimi. Hvad laver jeg? Nå, Slimani. Lad os åbne en premium guldpakke. Lad os se, om jeg er mere held ved dem. Og så laver vi en no-skip. Lad os se, om vi får noget sindssygt. Lad os åbne en af dem her med, hvad gør vi? Vi laver en nosepack, for det er altid sådan fint. Og så kigger vi. Okay, jeg kan lade mig. Ej, hvad er det her, mand? Kan vi i det mindste få en walkout eller sådan noget der? Fordi vi... Come on! Okay, vi laver en hostpakke, for sidste gang jeg lavede en hostpakke, skete det her. Oh! Oh shit! Kom så. Hvorfor? For pokker det. Og det er der 25k pakker. Good out of. Altså det er høj rate spiller, men altså... What? Okay, troldmanden skal åbne en pakke. Kom så, troldmand. Din klamme tær. Åbnede pakken for mig. Din klamme tær. Dårlig troldmand. Du får ikke noget. Ej, troldmand. Altså hvad? Is. For sjov, så fik jeg ikke på et hørekort der. Det lød bare som en høj flære eller sådan. Jeg ved ikke noget om det der, om det er uden anderledes. Lad os åbne nogle flere skrigpakker. Togpak. Vi holder turen op. Walk out, please walk out. Det var det. Jeg tror helt seriøst, jeg fik Messi. Jeg var ved at få en heart attack. Holy shit. Walkout, man. Tone, jeg elsker dig. Du er faktisk lavet. Hvad fanden har jeg? Hvad har jeg trådt i? Okay, lad os se, om vi kan få noget godt med FIFA-kassetten. Jeg tror, jeg har sgu aldrig været så. Jeg tror seriøst, det var Messi, helt ærligt. Fordi det var en walkout oven i hende. Lad os se, hvad det er. Lort igen. Torstich, jeg tror selvfølgelig, det kan være noget værre. Jeg er faktisk nej, okay. Okay, en nosepack mere, vel? Nej. Åh, kom nu, en skrig. En skrigspiller, kom til en skrigspiller. Banat, er han noget værre i år? Nej. Han var vildt dengang, han var faktisk, der skal lave i 14. Okay, lad os åbne en pakke mere. Lad os se, hvad vi får. Kom til en walkout. Nej! Valero! Goddammit, Valero! Tone. Destiny of 2.
Det var den, der fik Di Maria. Kom så to. Kom så to. Jeg holder den her op. Ej, to. To. To, hvad laver du? Sidste pakke. Kom så, tro på det alle sammen. Tro på det. Kom så, premium guldpakke. Kom så. Kom så. Dias. God damn it, Dias. Det lød bare som om det var en walkout. Så kigger jeg bare sådan lidt. Jones. Det var fandme, det var fint med Di Maria. Det kan jeg overhovedet bobe mig over. Lækkert, Di Maria. Tak for det. Men altså, håber I kunne lide den her video. Håber I kunne lide nogle packs. Skriv ned under, hvis I gerne vil have nogle flere packs. Nogle flere pack openings. Der kommer nye pack openings. Eller hvad I ellers vil have. For det er lækkert, at I kommer med respons på mine videoer. Det er altid lækkert. Men altså, håber I kunne lide den her video. Og subscribe, like og ja. Yeah.